Hej alle sammen her i huset. Jeg hedder Sekraya, og jeg er sygeplejerske her på A4. Nogle af os har det svært ved at finde ud af, hvor de forskellige børneafdelinger ligger, så det vil jeg vise jer nu. Så følg med mig. Vi starter her mellem A3 og A4, og så går vi ned i kælderen. Så står vi herude ved parkeringspladsen. Når man kommer herud, så skal man løbe lige ud. Når vi løber lige ud, så kommer vi på intensiv døgnafsnit B104. A, det er B104 intensiv døgnafsnit. Vi har normalt børne- og ungealarmen. Der ligger der en nøgle, så kan vi selv åbne op. Hvis vi ikke har den, så kan man altid ringe på her. Hvis vi skal til 102 spiseforstyrrelsesafsnit, så skal vi den vej. Her har vi en rigtig fin sti, som man følger. 17B, det er vores spiseforstyrrelsesafsnit. Vi har også en nøgle hertil, ellers ringer man på. Der er oftest også åben her. Vi står her ved personaleparkeringen. Hvis vi skal til 103, har vores krop den vej, så løber vi til højre. Det her, det er vores åbne afsnit, 16C, 103. Og der er åben, så I er altid velkommen.